Skal vide, om de er tæt nok på til at smelte sneen, så for der ikke kommer is. Only one way to know. Det var de ikke. Åh nej, nu bliver det snart mørkt. Du er her ikke, Søren. Du har din læderhjelm. Nå, men så er det helt i ånden. No fear. Hvorfor? Er der nogen, der har dræbt et får? Jeg har et random stykke... lysrødt uld på mig. Jeg har dræbt de fleste af Melans får. Ej. Må jeg nok indrømme? Du siger, det er så afslappet. Hvordan kan du gøre det? Jeg kan ikke lide, når de kigger på mig med de der skimmer. Skal du disse mine bros? Dine lyserøde hoves. Ja. Det er lidt mørkt nu. Jeg ved ikke... om jeg skal... Jeg vil helst ikke op, fordi der er ret, det er en ret stor grotte. Den fint. Her. Fint, fint. Jeg kunne selvfølgelig bare have taget en seng med, men så langt tænkte jeg ikke. Det her... de er pænt irriterende. Hvad siger du, Jeppe? De her sugar canes. Jeg kan ikke få vand til at lade være med at fryse sig. Nej, men det kunne jeg heller ikke. Jeg tror du skal rydde et stykke landjord for sne, og så hvad skal man sige, så smide vand derpå. Så tror jeg, det vil fungere. Ja. Men jeg er ikke sikker. Jeg tror, jeg har en idé. Det er hyggeligt at lave sådan en lille bondegård. Så, nu har jeg samlet det der lave op i en spand. Så behøver du ikke være så bange længere. Super. Tak, Jeppe. Det brænder! Jeg laver lige en kiste mere. Jeg kan bare godt lide at organisere det hele. Det kan jeg godt forstå. Og det får lige lov til at være en udendørs kiste. Fancy. Ja. Oh, der er en creeper. Og jeg mindes sidste gang, hvor jeg stod lidt for tæt på hegnen, og den lige pludselig gik i. Bare valgte, at det var fint nok for den. Kyllinger. Ja. Ej, jeg ved sgu ikke. Åh, skal jeg give mig i kast med den? Jeg kan finde. Det må jeg jo hellere. Jeg må hellere bare ondulere den. Jeg kan finde vildt meget jern. Bare inden jeg fundet hverken guld eller diamanter. Shit, der er flere creepers. Ja, det er vel.
Du dræber dem bare, jeg tror på dig. Ja. Der er en død. Kom så. det der er lag. Der var en mere. Shit. Jeg overlevede. Ingen problemer. Ingen far. Godt nok. Der er sket ingenting. Jeg blev bare lige lidt bange. Så en creeper, og lige pludselig var der bare tre. Jeg synes, vores græskarfarm er svundet lidt ind. Hvad er der med den, Jeppe? Jamen, der er færre stykke, end der tidligere var. Ja, det er fordi, at Melands grisekører får lige fucket vores farm op, fordi at der er nogen, der har glemt at lukke lågen. Nej, det kan da ikke være rigtigt. Det er alt sammen Melands skyld, hvis der er noget, der er gået galt. Jeg kan godt forstå, at han ikke er kommet på igen. Der er bare Melands bashing. Det tror jeg sgu da ikke. Ja. Ej, vi fik lige en pil mere. Der var lige et skelet, der syntes, han skulle lidt for tæt på. Nice. Guld! Tower of Pimp. Jeg skulle lige til at sige, at vi har bare så meget, vi kan bruge det til. Ja. Mindre vi har planer om at lave en en jernbane, som nej, der har vi ikke skal være brugt til. Ja. Eller et ur. Powered rails. Ja. Det er selvfølgelig rigtigt, det kunne vi. Det var ikke lang tid, den skovl holdt. Jeg nåede lige at lave to snibolde. Shit. Ej, for helvede. Jeg bliver bare bagholdsangrebet af et skelet. To. Og de får mig bare til at slå faklerne af. De er lidt snu. Jeg har kun to hjerter tilbage. Det er lava over det hele, mand. Ouch. Lapis. Woohoo. Boo. Finder noget godt. Altså, jeg finder rigeligt med lava. Diamanterne, de gemmer sig sgu lidt. En creeper. Jeg har lavet en ny snow golem. Hvad hedder den? Hedder? Ja, det skal have et navn. Ellers så bliver det for upersonligt, Jeppe. Så tror jeg, det her det er en dame. Det er Snow White. Vi har tænkt sådan noget mere dansk. Gertrud. Nå, okay, men så kan jeg godt finde på et nyt date. Det er stadigvæk en dame. Den hedder Snehvide. Okay. Okay. Var det dansk nok? Ja, det er dansk nok. Jeg kan forsikre, eller jeg kan sørge for, at du bliver mindre nervøs. Jeg har overlevet natten. Sådan. Til trods for angreb fra creepers og skeletter.
Vi har sgu da sne. Hvorfor... hvorfor laver jeg så ikke bare to mere? Ja, det ved jeg heller ikke. Jeg kan lige til at tænke på, det er måske ikke så smart, at vi placerer bogreolerne allerede, fordi det er jo ikke her, de skal stå. Nej, jeg tænkte, hvis vi laver en sugarcane farm, så er det jo ikke alverdens arbejde at lave flere bøger. Nej, men når vi skal flytte dem på et tidspunkt, så skal vi til at bygge dem igen, fordi det bare bliver til bøger, så. Mere guld. Hvorfor kigger I alle tre derovre? Der er et skelet, der gemmer sig under, under træerne. Kom nu ud i solen. Ja. Når han skal være sådan... en bange en, så er jeg der også bare. Stod jeg bare og slog ham under træet, så han ikke kunne nå mig. Må hellere lige sørge for, at de ikke har noget at gemme sig under. Yep. Jeg kan ikke lide træerne, når de bliver alt for store. Så skal man sådan rundt og finde, hvor hver enkelt af de der træblokke er henne. Ja. Pisse til. Er det nu det tidspunktet til dagens afsnit om mine høns? Min real life høns. Real life story. Stay tuned for more. Click. Yes, det er lige præcis sådan det. Og så afslutter vi så nu. Ja. Vores, jeg har fået bygget hønsegården færdig, så nu kan de gå frit rundt, og jeg behøver ikke være nødt for, at vores katte kommer ind til dem og slagter dem. Men det er jo næsten ligesom Minecraft i virkeligheden. Men når jeg går ind i hønsegården, så sidder der bare sådan en kat udenfor, om jeg arver og vil gerne med ind. Men det er nok ikke lige den bedste idé i verden. I hvert fald noget dyrt kattefoder, så. Der har bare været en monsterspawner i nærheden. Der spawnede tre skeletter lige pludselig foran mig. Så må du hellere finde det. Det kan være, der er nogle godter i kisterne derinde. Cocoa beans. Vi kan lave brun nul. Ja. Nu slår vi jo det brune for ihjel, hvis nej. Så... slår du det ihjel? Jesus. Sådan, jeg ved ikke helt... jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med det. Ja, det ikke er helt dyrevenligt. Nej. Pisa kommer efter os nu. Og jeg mener ikke sådan en pita... kebab med. Jeg mener sådan... dyrevelfærdsorganisationen PETA. Nu har jeg sgu ikke mere økse. Tænker jeg fik... tænker jeg så var det lige et æble, du bare lige spawnede i hånden på mig. Svup. Jeg har en snow golem, der lige bader. Jeg synes, sådan det kunne være hyggeligt. Så bliver den til. Måske er det for at gøre sin snibbold det hårdere.
Det lyder forkert, når du siger en snøgolem og snøbolde. Jeg kommer til at sige andet i relation til det. Niveauet. Der var en lille babykylling. No. Ja. Så kan jeg godt dræbe en af de andre. Ja. Hvorfor? Nå, nu har vi altså et får igen. Den ville selv lige med ind. Jeg har jern nok til, at du kan få en rustning. Har du det? Ja. Jeg har selv 13 stykker. Mere end rigeligt. Jeg har 42 indtil videre, og har 30 stykker i ovnen endnu. Hold da op. Ja. Jeg sagde, der var meget jern hernede. Det har du ret i. Jeg tænker, næste skridt, det må så være at komme ned i Nether og smadre en blaze. Ja. Det er godt gedrænt i. Så der skal vi load op på cobblestone og... Ja. Jeg har en smule fra her, fra miningen. Ja. Jeg venter bare på, at... Kunne selvfølgelig også bare lave en ovn mere, Søren. Det er for at trække de her let's plays ud. Altså, der skal jo være action nok til alle afsnitten, jeg gør. Og jo, skal jo ikke afslutte alt det gode på en gang. Jeg tror snart, det begynder at blive aften igen. Eller det gør det. Jeg ved ikke, hvor langt du er med dit projekt jernmining. Jeg har 3 oven i gang nu, så jeg er færdig lige om lidt. Har du spildt alt det cobblestone på det? Ej, Søren. Du er lidt øsel. Undskyld. Jeg overvejer helt at lave et par shears, og så bare... Shear alt det her blad ned. Jeg er sikker på, at man kan lave et eller andet pænt af det. Det er det, vi laver mig eller andet hus af. Jeg tror, det er gode som monsterbeskyttelse. Ej nej, vi tager en svamp, og så smider vi bone meal på. Og så det er hans hus. Nå, sådan en svamp. Ej, jeg troede, du mente sådan en vaskesvamp. En rød og hvid mushroom. Kunne jeg ikke lige helt forstå. Det synes jeg virkede sådan lidt åndssvagt. Nej. Jeg er færdig nu. Jeg kommer op til overfladen. Yes. Jeg har 78 stykker jern og 11 stykker guld. Og et indre øje. Eller en indre perle. Ja. Det var da et meget godt run. Det er ikke sådan karma, at du skal fortælle alt det, du har, og så møder du en creeper lige så snart, du kommer ud af borden. Hvad har du, Jeppe? Hvad har du fundet? Jeg har fundet en masse træ og æbler. måske skulle jeg ikke rende rundt med den her diamantøkse. Eller pickaxe. Det er jo fint med sugar canes. Jeg må se snibolde, der kommer flyvende igennem luften på afstand. Der er en enderman. Det er der nemlig. Jeg har taget en jordblok. Nej. Sådan en svin. Fik et øje. Hvor fedt. Kommer jeg bare til lige præcis at se dig gøre det. Jeg var bare klar til at have your back og rigtig være heldig mod dig. Jeg tog din thunder, ja. Gjorde jeg. Så kan jeg sætte mig skille lidt. Nå, er der flere, der vil føle mit svær? Nej. Okay. Han vil gerne. Hvor er du henne, Jeppe? Jeg prøver at komme hen til et skelet, men
Altså, jeg kan godt lide vores lammeløsning på det her hegn her. Vi gider ikke have mere hegn. Vi fylder det bare op. Hvad nu? Hvad er der i vejen med det? Det virker da. Ikke noget. Det virker. Det var bare, jeg sagde, jeg godt kunne lide det. Ja. Jeg ved ikke, om du stadig vil beholde din læderhjelm, men ellers er der lidt her. Ej, du har allerede lavet det. Hold da op. Jeg har nemlig. Altså, jeg er lige nødt til at overveje, om jeg skal beholde læderhjelmen. Er det en svær beslutning? Jeg kender det godt. Nej, det går. Den er også fin. Nu er det bare ret svært at se, at jeg er et får. Nu ligner bare, at jeg er en hvidskægget mand. En skilleret hvidskægget mand. Ja. Bush. Det var lige den bedste placering. Ja. Jeg ved ikke, hvor jeg skal sætte den, for den skal ikke blive sprunget i luften. Nej. Vi skifter den der ud. Sådan der. Min lædercap får lige lov til at komme ind. Det forhøjede lige ejendomsværdien lidt på det. Du har tiltro til, at der ikke kommer nogen ind på grunden. Ja. Jeg har også lidt gunpowder og lidt seeds og nogle bøger og pile. Vi har 64 pile nu. Ja, jeg ved ikke, om vi skal sove, så gå ind i nether. Nether. Jo, det er vi godt. Jeg skal bare lige have lidt mad i ovnen. Din kylling er færdig. Det var godt. Jeg tror ikke ham her. Jeg tror ikke Snevide. Og han kunne godt komme op. Ej, nej. Der er en creeper. Nå, den er dead red. Kunne Snevide ikke komme op? Så sådan ud i hvert fald. Det kunne den godt. Der heller lige samle det her sugarcane selv. YOLO. Hvad fanden? Ej, der er et skelet, der hopper og skyder på mig. Trickscoping. Ej, slap da af, din psykopat. Det kan godt være, jeg bare skulle spise kyllingen så, hvis den er klar til mig. Det er den. Har du lagt den i kisten? Nej, jeg har den her. Taget min kylling.